Jeg ser det her. Tusind tak. Det er fordi, Michael. God her. Tak. Skål. Skål. Tak. Skål. Tak. Velkommen til TV Møn-stafetten. Vi er i Vollerup, det vil sige, at vi har bevæget os en lille smule herude på Vestmøn. Det har vi, fordi Miki, du har valgt at give stafetten videre til Yvonne Lundberg. Og hvorfor skal Yvonne have stafetten her? Det skal Yvonne af flere årsager. For det første, så skal hun have den, fordi at, jeg tror, du er det mest farvestrålende menneske, jeg kender. Og så skal du have den, fordi du er du og din mand Søren, I blev vores første mønske venner her, da vi flyttede til i 1990, tror jeg det var, 91. Og så vi har kendt hinanden, og vi har været på rejser, og jeg ved ikke hvad. Og så skal du have den, fordi at du har startet et fantastisk projekt i Afrika, og det tænker jeg, at det skal vi alle sammen høre lidt mere om. Så værsgo. Tusind tak. Flotte ord. Det må jeg nok sige. Den her er jo farverig til at se. Må man beholde den? Den skal gives videre. Jo. Jamen, det er også pas fint i min stue, tror jeg. Jamen tak for de smukke ord, og jeg håber, jeg kan leve op til det. Selvfølgelig. Yvonne, en farverig person. Vi er rykket indenfor i et farverigt og meget, meget hyggeligt hjem her på gården. Ja, tak. Der er ild i pejsen. Ja. Og der er bare så mange ting at sige rundt omkring. Det tror jeg vidner om dit liv, hvor du også har gang i en hel masse forskelligt. Du nævnte Miki skolen, eller jo, det er en skoleprojekt nede i Gambia. Ja. Men lad os lige høre hele din historie. Altså, hvor kommer du fra? Hvor er du født og vokset? Ja. Hvor mange timer har vi? Nej, ja. Yeah. Altså, jeg er jo sådan en blanding af en mønbo og en københavnertøs, ikke? Jeg blev født i Brøndshøj i 55, og der boede jeg med min mor og far. Og min far var på det tidspunkt lærerstuderende, og blev så lærer, da jeg har været omkring 4-5 år. Og så kommer der et tilbud på Møn, hvor de bygger en helt ny centralskole, Fanefjord Centralskole. Og de ville åbenbart gerne lidt væk fra byen og familien, tror jeg. Din mor var også lærer? Min mor var ikke lærer. Hun var sekretær på en forsikrings et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det nu. Så de flytter til Møn i 60. Og på det tidspunkt var lærerboligen ikke færdig. Så vi starter med at bo derude, hvor Søren Akker bor nu. Og hvor Vakkel er boet efterfølgende. Og gamle skole. Og der boede vi et år, indtil de byggede de der lærerboliger færdige nede i Dame. Og så startede jeg der, som ja, der var jeg 6, og skulle starte forskole oppe hos fru Poulsen. Så det der med, at man har været her fra skolestart, gør, at der er mange mønboer, der tror, at jeg er mønbo. Fordi jeg har jo været der altid. Og så var jeg sådan en, der er jo lidt nysgerrig og kom rundt til alle mulige mennesker, og på min lille cykel cyklede jeg rundt og besøgte folk. Altså jeg hører jo altid den der, men jeg er en lille rødhåret med krøllerne og undertrøjen hængende ud af buksen. Man så hende bare sådan. Så det husker jeg ikke så meget, men jeg har nok været mange steder. Kan du huske, at du flyttede herned? Ja. Altså, det skift? Ja, jeg kan jeg faktisk. Og jeg kan huske, at vi kom med, mor og jeg kom med flyttevognen. Far kom med noget andet, det kan jeg ikke huske. Og da vi kommer til Mønsbroen, dengang kom man jo over Mønsbroen, begyndte jeg at tude, fordi jeg troede, vi skulle op over de store buer. Så skreg jeg bare, at det ville jeg ikke. Jeg ville ikke med det ind over. Så modig har jeg altså heller ikke været. Så jeg nogle gange tror, jeg har været meget modig som barn. Det var jeg altså ikke. Indtil jeg så finder ud af, at vi slet ikke skulle op over buerne, men vi skulle bare igennem. Og så kan jeg huske nogle små ting ude fra kobbelskolen derude, ikke? Hvor jeg lærte at cykle ude i gård, på gårdspladsen på min lille røde cykel der. Og så kan jeg huske, at jeg gik ned til den næste skole, den rigtige skole, som lå nede på hjørnet, nede ved krydset. Jeg kan ikke huske, hvad der hedder. Og der fik jeg lov at deltage i noget undervisning og var med i den klasse der, som var Marians klasse, og den klasse, to klasser over mig faktisk. Og der fik jeg lov at komme, sådan som jeg havde lyst til. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke.
hvorfor jeg fik lov til det. Jeg var lærerbarn. Det kan være, det var det. Jeg ved det ikke. Men jeg var der i hvert fald, og jeg kan huske det. Jeg kan særlig huske frikvartererne. og så flyttede vi jo til dame, og så startede vi op hos fru Poulsen på den lille forskole deroppe. Og jeg var der 2 år, så kom jeg op på fængselsskolen. Og så har jeg været hernede til jeg gik ud af 3. real i 72. Så har jeg været 17. Nu nævnte du, at du var sådan lidt rundt over det hele. Kan du huske, hvad du drømte om? Hvad tænkte du, du skulle sådan i gang med, når du engang var færdig med skolen? Altså, jeg har jo villet nogle sjove ting. Altså, jeg ville rigtig gerne være arkeolog. Jeg læste, min far var jo skolebibliotekar. Og bibliotekar over på Fanforskolen, og jeg hjalp tit derovre om aftenen og elskede at være der. Og hvis han var syg de der enkelte gange, så fik jeg lov at sidde og være bibliotekar. Det var dengang, hvor man stemplede og skrev. Og jeg elskede at sidde der og være fru Stempelkvist. Og så det der, altså Sørens far for eksempel, der kom der også. Og Søren, det er din mand, ja. Ja. Så her, Jens Luxhøj, han kom, og min far sagde altid, jamen han vil gerne... Der var nogle bestemte bøger, han gerne ville læse og sådan. Så skal du bare gå over til, nu kan jeg ikke huske numrene, men 44, 57 eller sådan noget. I den række der, der er kommet nogle nye. Og, ja. Så jeg var meget stolt. Jeg kunne gå hen og sige, ja, vi har fået nogle nye bøger herovre og sådan noget. Læste du også? Så jeg læste bøger. Meget. Jeg læste mange bøger, ja. Det gjorde jeg. Og jeg elskede arkeologi. Ja. Elskede arkeologi. Det der med fra gamle tider og... Og jeg elskede at læse dagbøger, og så jeg var helt sikker på, at jeg skulle blive arkeolog, ja. Indtil jeg fandt ud af, hvor meget det krævede. Så synes jeg også, at det var spændende med mennesker, mange forskellige mennesker. Så ville jeg gerne være, senere hen ville jeg gerne være antropolog, og så ville jeg gerne være journalist, for jeg synes også, det var spændende. Så der var jeg lige en tur i Aarhus, og skulle prøve at komme ind som, på journaliststudiet. Det var dengang, der var skrivemaskiner, der var ikke computer. Og den larm, når der sidder 70 mennesker i et rum og skriver på maskinen, og skal skrive sin livshistorie på en time, det var måske lige voldsomt nok på det tidspunkt der. Jeg var lige gået ud af skolen, så prøvede jeg det. Jeg kom i hvert fald ikke ind. Og så har jeg, når man så ikke kan komme ind på de der studier der, Så og psykologistudiet, det krævede, at man kunne biologi og matematik, og det var ikke mit hovedfag. Så jeg endte med at søge ind og blive ind på pædagogstudiet. Så jeg søgte ind som 20-årig, og var så uddannet som 23-årig. Ligesom. Så du skulle fra øen, da du skulle på pædagogseminaret? Ja, men jeg kom fra øen før. Jeg var 17, da jeg rejste til København, for jeg ville gerne ind. Jeg skulle samle point jo også til... Så jeg fik job inde, boede hos min mormor i Jespergade, og fik job på Bjelkes Allé i en asylbørnehave, hed det. Det er nok ikke den asyl, vi har i dag. Hos frøken Hvid, og der var jeg i 4 måneder, og det gør man, så skaffede jeg 1 point der i hvert fald. Og så har jeg jo været træner. Jeg har undervist i gymnastik og i håndbold, og jeg har jo dyrket meget sport. Det var ligesom det, man gjorde, når man boede hernede som barn. Ikke? Så jeg har spillet fodbold, jeg har spillet håndbold, jeg har spillet badminton, jeg har dyrket jamen alt, hvad man overhovedet kan dyrke. Alt med bold i hvert fald. Og så gymnastik og dans har jeg også gået til. Så. Dyrker du stadig noget af det? Desværre nej. Ikke, jeg har overvejet lidt, at jeg skal starte lidt op på lidt motionsdans, eller hvad det nu hedder. Rytmedans. Mm-hmm. Jeg elsker at danse. Så det skaffer man også point ved. Så på den måde fik jeg sådan skravet nogle point til mig, ikke? Fordi jeg var ikke særlig, jeg havde ikke lyst til at, sådan at gå i hverken på gymnasie eller HF eller noget som helst. Jeg ville hellere arbejde. Det var for stillesiddende. Ja, ej, det var ikke mig. Jeg synes, jeg havde gået nok i skole. Da jeg gik ud af 3. real, så synes jeg, det var fint. Nu skulle der ske noget. Nu skulle der ske noget andet. Nu skulle jeg ud og tjene lidt penge og opleve livet og sådan noget, ikke? Uh-huh. Så jeg flyttede til København og boede i starten de 4 måneder hos min mormor i Jespergade. Og da det så var overstået, så vidste jeg ikke lige, hvad jeg skulle. Så flyttede jeg hjem igen lige et øjeblik og blev vikar over på skolen. Så faktisk så havde jeg den klasse, der gik under mig i fysik, kan jeg huske. Men det var heldigvis op til jul. Og alle synes, det var ret morsomt, da jeg træder ind i det fysiklokale.
Så jeg foreslog, om ikke jeg skulle læse en julehistorie i stedet for. Og det synes alle jo var en rigtig god idé. Så reddede du lige. Ja, så det gjorde jeg. Jeg læste så en julehistorie. Og jeg var vikar også i børnehaveklassen og var der i nogle måneder. Og så var der en veninde, Lis Carstensen, som bor hernede faktisk. Hun skulle til i kibbutz i Israel. Så hun spurgte, om ikke jeg ville overtage hendes lejlighed på Herlev-kollegiet. Og hendes job ude på arbejde med narkomaner, så jeg skulle hjælpe lidt i køkkenet og lidt rundt omkring. Ikke? Og sagde, jo tak, det vil jeg gerne. Så jeg overtog hendes sutsko og hendes lejlighed og hendes job. Og, ja, det hele. Og hendes venner. Det kræver lidt mod at gå på. Ja, gå på mod for at gøre de der ting, du har gjort. Ja, men det var da udfordrende. Jeg kan godt lide udfordringer. Det kan jeg stadigvæk. Det er ikke noget, alderen har taget fra mig. Jeg synes stadigvæk, det er spændende med udfordringer. Mm-hmm. Så jeg arbejdede der, og den næste udfordring var så, at på kollegiet boede der nogle søde mennesker, og der var en, Elisabeth hed hun, og hun skulle være med at starte et nyt fritidshjem op ude i Herlev, og så spurgte hun, om ikke det var noget for mig, og det var det selvfølgelig. Mm-hmm. Helt fra starten af, og alt hvad der var overhovedet indbar, lave en legeplads fra grunden af, og have eksperter ude, og så det gjorde vi, og det tog et stykke tid, men man fik jo løn for at være med i alt det der. For at være idérig, ja. Det lyder også, ja. Som om du er meget idérig. Ja, jeg kan godt komme med idéer, og så er det sjovt, når andre udfører det. Jeg vil helst komme med idéerne, og så er der andre, der udfører dem. Mm-hmm. Så hvis man kunne lave sådan et koncept, jeg kommer med idéerne, så er der nogen, der kommer efter mig. Ikke? Kan man jo sagtens. Ja, det kan man sikkert. Ja. Ja. Så er du kreativ. Ja. Ja. Det kommer vi til at snakke mere om, alle dine kreative ting. Der ligger en masse her på bordet, men ja. Lad os bare følge op. Hvad sker der så? Ja, så hvad sker der så? Så jeg tager på højskole op på Valgkilde Højskole, som er den mest fantastiske, spændende højskole. Og der er jo det hele. Mm-hmm. Det er jo der, Trier kommer fra. Og vi havde Trier, faren til Troels Trier og Lars Trier og hvad de ellers hedder. Så der var jo gæsteoptræden, og vi havde Dan Turell til at komme. Og der var faktisk skete rigtig mange ting på de 5 måneder, vi var der. Mm-hmm. Eller jeg var der. Vi var jo blevet en gruppe på et tidspunkt, ikke? Det var lige noget for dig. Jeg elskede det. Jeg elskede den skole. Og man kunne vælge alt. Altså, så indiansk kultur valgte jeg jo på et tidspunkt. Og fra Kirkegård til... Fra Grundtvig til Kirkegård. Og så var der 60'erne. Og der var det, vi så inviteret Dan Turell til at komme, ikke? Det var en oplevelse i sig selv. Han var fantastisk. Kom jo med sine sorte negler og sort og med hatten på og sad bare og så satte han ellers noget rock på. Nå, det er en historie i sig selv. Men det var spændende. Og så tænker jeg, at jeg vil søge ind på seminariet. Og det gør jeg så. Jeg søger ind på seminariet. Jeg får job i sådan sommerjob i Tivoli, fordi Lisa og jeg havde tænkt, at vi skulle på Interrail. Så jeg er i Tivoli i den bøf sandwichbar, den eneste, hvor der er med bløde løg i Tivoli. Så det vil sige, at der kom jo alle de kendte også, fordi alle kendte de bløde løg og bøffer. Så jeg hilste på rigtig mange spændende mennesker, også Michael Jackson, som dengang var der med Jackson-familien, som var henne, og de havde hørt om de der bløde løg, bøffer og bløde løg. Det er åbenbart ikke noget, man bruger i USA. Så jeg har sgu sørge hils på mange sjove mennesker. Og det har vel været inspirerende at møde alle de der spændende? Det var da spændende. Også, jeg var sammen på et tidspunkt med Kim Larsens kone, og vi skulle så mødes med Kim Larsen og bandet, og ind på Sofiekælderen senere på aftenen, og Ben Jensen, ham med perleslip, så han kom hver aften, og han havde været inde og læse den sidste tv-avis op. Dengang var der jo kun et program, man kunne se, ikke? Så derfor var det manden Nyn, der kom til. Han kom hver dag. Han havde jo sådan en gratis kort, så han kunne komme ind og have sin bøfsandwich og hans passiar med mig. Ikke? Så det var en hyggelig... Du var rigtig kommet til storstaden. Ja, jeg var rigtig kommet til storstaden.
Og så er det, jeg så tager ud og rejse på Interrail og tager rundt i Europa. På det tidspunkt blev det Europa. Og så kommer jeg hjem og får så at vide, at jeg er kommet på seminaret. Så jeg starter på seminaret i august ude på Lene Allé, som er, det hedder så fritidshjemsseminarium. Jeg tror, det hedder socialpædagogseminarium i dag. Altså. Og der var jeg så i 3 år, og da jeg lige slutter i 78, der havde jeg bestemt mig til, at nu vil jeg ud og rejse. Så jeg tager til USA med en organisation ude i en skov. Mm-hmm. Skulle jeg så være sammen med en masse unge mennesker, som, hvor det er en skole. For ja, det var en meget blandet skole, men af rigmandsbørn og fattige fra Bronx og fra New York. Og de kom jo fra, blev fløjet dertil fra Mexico. Og, god blanding. God blanding, ja. Vi havde også barnebarne til McDonald's og... Jamen, det var en sjov blanding, og en kæmpe, kæmpe lejr, som to læger, to brødre, som ejede det der sted. Mm-hmm. Tjente godt på det, tror jeg. Og vi var alle sammen frivillige. Det vil sige, det var gratis arbejdskraft, ikke? Men det er man jo ligeglad med, fordi det er en oplevelse, ikke? Mm. Men man skriver altså under på, at man er der i de 2 måneder, som det kræver, ikke? Ja. Så hvis du laver andre ting, eller nu var der en fyr, der pige, der fik brækkede sin arm af McDonald's barnbarn, som var meget vild. Og han ville ikke gå på arbejde lige med det samme. Han havde fået gips på og var lidt chokeret og sådan noget. Så fik han at vide, at hvis ikke han gik på arbejde med det samme, så kunne han godt tage hjem, og så skulle han selv betale. Og så røg vi jo, vi var jo med 27 organisationer eller sådan forskellige slags, ikke? Og prøvede at ringe fra telefonboksen til vores organisationer for at høre, om det kunne være rigtigt. Mm. Fuldkommen rigtigt. I har skrevet under alle sammen. Så vi var fanget. Lige pludselig så blev vores fællesskab meget mere tæt, fordi vi vidste, at nu skulle vi støtte hinanden. Der var ikke andre, der støttede os. Og det var faktisk lidt uhyggeligt, men samtidig gjorde det, at vi blev meget mere tætte, og vi dækkede over hinanden, hvis nogen ville have pause. Man havde jo kun en times pause om dagen. Ellers var man på fra morgen til aften, ikke? Men spændende var det, altså rigtig, rigtig spændende. Der var jeg 2 måneder, og der mødte jeg så en anden deltager fra Irland, hvor vi bliver enige om, at vi vil gerne tomle begge to. Så vi tomler igennem USA i over en måned, og det er en historie for sig selv. Så kommer jeg tilbage i 78 i august og skal starte. Der har jeg så inden da fået et job ude i Gladsaxe på en ungdomsklub, der hedder 222, Buddingevej 222. Meget, meget spændende sted. Et sted, hvor der er fostret rigtig mange kendte, både skuespillere og musikere og alt muligt andet. Peter Nielsen, der startede det op, noget der hedder Gavinda også, og, hvor der er rigtig mange musikere og skuespillere, der startede deres karriere ude, ikke? Hvordan kan det være, Yvonne, at du har sådan flere for at finde de der meget spændende steder og personer? Ja, det må du da nok spørge om. Ja, det er rigtig nok, jeg har mødt mange på min vej, og møder stadigvæk mange spændende. Men sådan er min skæbne vel. Jeg ved det ikke. Det er også, fordi jeg har næsen fremme. Altså, jeg er jo ikke bange for at tage udfordringer op, og jeg bruger jo mine sanser, altså det er jo min antropologiske del, tror jeg, der hele tiden titter frem, ikke? At jeg gerne vil godt lide at se forskellige typer mennesker, jeg godt lide at se forskellige folkefærd, og synes det er spændende, altså. Og den arkeologiske afdeling, der ved jeg ikke, om vi kommer frem til stenene, men jeg ved, tiden går, og du har et langt og spændende liv, men vi skal også høre lidt om det, som folk kender dig for hernede på Møn. Ja. Så skal vi springe hurtigt videre? Jeg tager jo en tur til Afrika på et tidspunkt i 82, december 82. 24. december ankommer jeg faktisk til Afrika, men det her, det er i Kenya.
som er i Østafrika. Du tager bare en tur til Afrika. Jamen, jeg skulle have været med en gruppe, en tanzanisk gruppe. Jeg har danset et par år, og skulle have været med en gruppe, der hedder Utamaduni-gruppen, som er betyder hulepindsvin. På vej hjem, så ser jeg i flyveren en avis ting, hvor der står noget med fængselsbetjente søges. Og jeg tænkte, jeg må lave noget andet. Jeg skal ikke tilbage og være pædagog. Så sker der det, at jeg bliver optaget til at være fængselsbetjent. Og det bliver jo så i 84, at jeg bliver fængselsbetjent. Starter som fængselsbetjent inde i Vester Fængsel. Og jeg er derinde i 2 år og 4 måneder. Det tager 2 år. To år dengang at være fængselsbetjent. Og jeg søger så ud på noget, der hedder Engelsborg, som er en alternativ til fængsel. Og der var jeg ude i 10 år, indtil Anna Miki er kommet til Møen og er ved at starte noget nyt op omkring musik og teater og udviklingshemmet, eller set udviklet. Eller. Og så bliver jeg spurgt, da vi er over på en tur i Jylland, om jeg kunne tænke mig at tage orlov og så være med til at starte skolen op. Og jeg synes, det var så spændende, så jeg blev nødt til at gøre det. Så jeg søgte om orlov. Så du er simpelthen med til at starte teaterbygningen Fanefjord op? Ja, det kan man godt sige. Ja? Ja. Så du er kommet til Møen nu? Nu er jeg kommet til Møen. Og jeg kom til Møen sammen med min datter, Anna Lea, som blev født på Frederiksberg. Det skulle man dengang, for der boede jeg på Frederiksberg. Så vi flyttede ned på Sørens Fædrenegård, hvor vi er nu. Og det var i 87. Der er jeg så boet på Møen i siden igen. Og det er jo fantastisk. Og nu 2 børn, som henholdsvis 29 og 31 år. Så det er jo mange år. Og som Miki, der gav dig stafetten her, sagde, så har du et eller andet spændende projekt kørende i Afrika. Ja. Det bliver vi nødt til lige at høre lidt om. Faktisk er det jo ved tilfældighed, at vi kom til Gambia. Det var, vi skulle have været et andet sted hen, og der var der så en eller anden terrorgruppe, der var. Jeg kan ikke længere huske, hvor vi skulle hen. Men vi tager derned, og det er bare en uge for lige at se, hvad Gambia er for noget. Og vi bliver så vilde med Gambia, så det bliver vi nødt til at gøre igen. Og det er din mand og dig? Det er min mand og jeg, og jeg laver var også med første gang. Og anden gang tager vi derned alle 4, og der møder vi så en tjener på en restaurant, som hedder Aladdin, som er en meget spændende mand, som havde et projekt omkring hans fars gamle hytte, som han ville lave om til en lille skole, fordi det er små børn. Derfor det hedder nursery. Det er dem fra 3 til 8 år, som staten Gambia ikke betaler for. De betaler først, når de kommer i den, der hedder mellemskole. Og man skal også, som forældre, skal man selv betale uniformer. Og der var forskellige ting, og det er et meget, meget fattigt område. Vi fik lov at komme ud og se området dagen efter, han hentede os i sådan noget, der hedder en taxabus. Og det gjorde et kæmpe indtryk, specielt på mig, tror jeg, for jeg havde bare sådan, man kan ikke stoppe her, man bliver nødt til at gøre noget, jeg bliver nødt til at gøre noget ved det. Og da vi går derfra, jeg giver ham nogle penge til nogle uniformer, nogle skoleting, og så bliver vi enige om, at vi må gå videre med det. Og så begynder vi at snakke toiletter, og det er faktisk det første, det er nogle uniformer og toiletter, og så tager det ellers fat på alle mulige måder. Ja, fordi så ender det med, at du simpelthen laver en skole, ja. Der hedder... Biavonne skole. Nursery skole. Ja. Biavonne. Det er så Yvonne selvfølgelig. Og så er det Birgit. Det er en kvinde, som da jeg kommer hjem derfra, fortæller jeg det. Hun er over for Bango. Kender hende ikke særlig meget, men da jeg fortæller min historie om, at jeg har været på den der lille skole, og de ikke har noget, står hun og græder. Og inden jeg går hjem derfra, så har hun givet mig 400 kroner af hendes egen penge, og noget hun havde vundet, og noget havde hun tjent. Og så har det ligesom, ja, den ene har taget det andet, så nu er hun hovedsponsor i det. Og så begyndte jeg at male sten, og det var nogenlunde samtidig, eller tegne på sten, som også var en tilfældighed, hvor jeg sidder på stranden og begynder at tegne.
Og så fandt jeg jo ud af, at man kunne give den dekopæselak, fordi der er så mange historier i sten. Og så startede det med, at jeg udstillede ude ved Hårbølle, og så havde jeg jo været inde tit og set Kunstnerstredet og fik snakket med nogen derindefra. Og så begyndte jeg at stå derinde og sende min sten. Og det sjove er, at du tilfører ikke noget. Du tegner bare nogle konturer op, ja. så det er en historie, der i forvejen ligger i stenen, de som ligger du i stenen. Finder frem ja. Ved at simpelthen bare tegne rundt om de mørke og de ja. Lyse områder her. Og så kommer konturerne frem og historierne frem, og så får de lagt for at kunne holde, ikke? Og så tjener du lidt penge med det, og de går så også... De går direkte. Der er jeg ikke noget, der jeg beholder. De går direkte til skolen. Vi har fået oprettet en konto dernede, så pengene kan komme direkte derned. Og vi har lige sendt nogle penge derned fra Birgit og fra stenene her. Det er ude fra Galleri Vare, hvor jeg udstiller mere eller mindre fast. Ja, men du tegner jo også. Altså, det jeg tegner også, ja. Men det har jeg ikke fået gjort så meget ved. Jeg vil gerne have lavet dem til et eller andet på et tidspunkt, men det kan komme. Alt hvad der kan gøre, at der kommer nogle penge ind, fordi jeg er jo gået på efterløn, så det er ikke de store indtægter mere. Eller mere, det har nok aldrig været, men vi har, som Birgit siger, vi har tag over hovedet, tøj på kroppen og mad i munden. Og så det, man kan godt give lidt til dem, der ikke har noget. Og det er ikke de store indtægter, men det store hjerte, der ja. Så gør, at du samler en masse ind. Du samler også tøj og ting og sager, ja. Legetøj og faktisk har vi lige fået, der kom en med en pose med briller og mobiltelefoner. Det er jo skønt, at folk stadigvæk husker, at vi skal afsted. Og vi samler det sammen og tager så meget af det med, som vi overhovedet kan. Der går både til den landsby, og vi cykler også ud og giver andre, som har trænger til briller. Alle, der går med briller, ved, hvor vigtigt det er at have briller. Så i stedet for at sidde og sige, at man burde gøre noget dernede, så er du simpelthen, du gør noget, ja. I gør noget. Ja. Og det er jo fuldstændig fantastisk. Hvor mange børn går på skolen? 150. 150 børn. Ja. Og skolen bliver drevet af det, der kommer ja. Her via dig. Og i går sendte han billeder til mig. Jeg har faktisk ikke rigtig kigget på dem. Jeg kan se, der bliver lavet mad. Der bliver lavet sådan en kæmpe med ris. Det har jeg skrevet til ham, at nogle af de penge nu skulle gå til noget mad. Det er ikke altid, de får mad hver dag jo. Så det er jo ikke nok at have en uniformer og have en blyant, hvis man ikke har mad i munden, så er det meget svært at lære noget. Ikke? Så jeg har sagt, at det er vigtigt, at nogle af pengene går til, om det er frugt eller hvad nu. Og nu vil de så fejre, at der var kommet nogle penge, så de har fået et kæmpe måltid. Jeg håber, de kan leve på dage på det. Og du er dernede mindst én gang om året? Jeg satser på det. Ja. Og vi håber, at vi alle fire kan tage afsted her til marts. Og alle fire, det er... Det er Søren og Anna-Lea og Laura og mig. Ja, og så ned til jeres 150 børn ja. Dernede. Ja. Fantastisk. Ja. Nu kan stafetten altså ikke få lov at komme til Afrika, men hvor har du valgt at sende stafetten videre til? Ja, altså jeg synes jo, at jeg bor på en meget spændende ø, og nu vi snakker så meget om andre lande, så har vi jo en spændende nabo. Det kan man godt kalde det, næsten, ikke? Som bor her i Vollerupgade, som hedder Anne Nielsen, som er journalist og kommer fra USA. Og jeg synes, at det kunne være rigtig spændende at høre hendes historie. Yvonne, der var jo masser af flere historier, vi kunne høre her. Det er der ingen tvivl om. Et farverigt menneske. Tusind tak, fordi du tog imod her. Ja, det er så lidt. Jeg siger tak, fordi jeg måtte være med. Tak. Jeg siger tak. Tak. Kommer godt videre. Stafetten, ja.